Se, alle mennesker gemmer på en hemmelighed, en som kun de allernærmeste venner ved. Nogle mænd forføres på et bjørneskin, og andre, de vil bare ligge kind mod kind. Men jeg har en vanvittig passion, og jeg vil gerne dele den med nogen. Sort undertøj er dejligt, champagne kommer altid belejligt, men det der gør jeg altid benås, det er stegt flæsk med persillesauce. Det er fedt med en tur i høet, når kvinder sørger for at ryggen bliver kløet. Men alt det er kun til husbehovs, mod stegt flæsk med persillesauce. Der er nogen, der kan lide lak og læder, det strammer så skønt. Men opbagte saucer er bedre med hakket grønt. Svitsløgene i fedtet og viser, hvad du har på tapetet. Men det du først skal bringe til torvs, det er stegt flæsk med persillesauce. For mig må folk gerne blive pisket og gerne få tæsk. Jeg smelter, når pigen har visket, jeg har stegt flæsk. Så derfor, kære piger, hør efter, hvad erfaringen siger. Hvis I vil giftes eller forlovs, så skulle I tage og lære at lave stegt flæsk med persillesauce. Det er fuldstændig rigtigt. Stegt flæsk med persillesauce. Jeg står og bliver helt sulten. Stegt flæsk med persillesauce. Det virker hver gang. Sauce.